Der var engang en kvinde, altså sådan en rigtig biologisk kvinde. Hun kæmpede for sine rettigheder imod det slemme, slemme, undertrykkende patriarkat. Hun ville have lige muligheder og være fri til at vælge sin egen vej i livet. Men så skete der noget i samfundet, og kvinden og mange af hendes ellers tabre medsøstre blev forvirret. Hun lå sig ubevidst føre bag lyset af en underlig ny djævelskab, som udnyttede hendes ellers naturlige ønske om at være forstående og rummelig og langsomt, men sikkert blev der indført et nyt sæt ord og kategorier, og pludselig vidste kvinden ikke længere, hvem hun var, eller hvad hun kæmpede for. Hendes kampgejst blev knækket, intet omkring hende gav længere mening. En gang kendte hun sig selv, ja, en gang kendte hun sin egen krop, men det gjorde hun ikke længere, for nu havde hun fået en pik. Hæ? Hvad fanden er det for en historie? Jeg ejer ikke mit eget køn, og vedkommende ejer til synlædende heller ikke det, vi kan kalde sund fornuft, fordi jo, det gør du jo faktisk lidt som kvinde. Men måske var vedkommende bare til salg, ligesom så mange andre er i dag, eller også var vedkommende bange for at blive cancelled, og så kan man jo godt være nødt til at sælge lidt ud af sig selv og forråde sit eget køn, fordi måske var der en bil eller et boliglån, som skulle betales af. Who knows? Kvinde kendt din krop blev tidligere skrevet af cis til cis -kvinder. Den nye udgave vil blive skrevet af kvinder, nonbinære, afab personer og transfeminine personer til kvinder, nonbinære, afab personer og transfeminine personer, ud fra den samme overbevisning som i 1975. Og som altid får jeg næsten lyst til at sige, så har sådan en sammenblanding og ja, vrøvl medført diverse kritiske kommentarer, som gruppen bag bogen naturligvis anser for hate og derfor har de begrænset kommentarsporet. Flot, ikke? De mennesker, som står bag de her moderne tanker, de er nok nogle af de mest intolerante mennesker i verdenshistorien. Hvis du ikke er 100% med os, så er du imod os, og hvis du kritiserer os, så er det helt, og så skal du lukkes ned. Gav vide, om de nogensinde har tænkt tanken, at det kunne jo være, at den kritik, de møder fra helt almindelige mennesker, faktisk er et udtryk for, at de tager fejl og det er dem, der er helt galt på den. Forudsat naturligvis, at de tror på deres egen vulapyk, og ikke bare er med fuldt overlæg, at de har iværksat det her rontalangreb på rigtige kvinders rettigheder. Fordi det er selvfølgelig også en mulighed, at de bare gemmer sig bag ideen om den endeløse tolerance og den ekstreme venstrefløjs utopiske forestilling om et idyllisk, grænseløst samfund. Læg også mærke til det retoriske skifte. Nu handler det ikke om, kvindekroppe. De udnytter sådan set bare den gamle, kendte titel. Nu handler det om det feminine kamp og den feminiserede krop. Hvad det så end er. De moderne, frelste woke-typer, som er druknet i deres egen uvidenskabelige og ulogiske ideologi, er bare nogle simple bøller, som med magt og udskamning tager ting, som ikke er deres. For siden hvornår har det gavnet almindelige kvinder at tale om, at de nu er cis -kvinder? For de samme tosser, evner jo ikke at definere præcist, hvad en kvinde reelt er, og dermed så giver det ikke mening hverken at tale om ligestilling eller kvinders rettigheder, for vi ved jo reelt ikke om hvem, altså hvilken gruppering af mennesker, det er, vi taler om. Og det er den samme ideologi, som taler for inklusion af mænd, altså transkvinder i kvindesport, som giver mænd adgang til kvinders omklædningsrum, og dermed udvisker og negligerer alt det, som gør rigtige kvinder til kvinder. I dag er ordet kvinde, ligesom så meget andet, blevet hijacket, og det har mistet sin betydning, for alle kan kalde sig en kvinde, og dermed har ordet kvinde ikke længere nogen værdi. Og derfor er jeg lige præcis i det her øjeblik også en kvinde. Jeg identificerer mig som en lesbisk kvinde, naturligvis. Wink, wink. Fordi det er det, jeg føler mig som. Så tillykke til alle de rigtige kvinder derude. Patriarkatet er tilbage, det er bare ikke alle, der kan eller vil se det. Men nu kan mænd i forklædning overtage rigtige kvinders plads i samfundet og tage ordet kvinde på sig som sådan en eller anden tagelig bodysuit. Så hvis vi nogensinde skulle tale om appropriation, altså det der med at tage noget fra en anden kultur eller et andet køn på sig, så må det her jo være definitionen af det. Og stadig er der mange rigtige kvinder derude, som ikke gør oprør imod denne her fuldstændige sindssyge. Hvorfor? Og ja, man kan selvfølgelig blive kaldt grimme ord som transfobisk eller nonbinærfobisk eller whatever, men det er bare ord. De gør reelt ikke noget. Hvis du også er imod denne her moderne form for kvindeundertrykkelse og godhedens tyrni, fordi det er lige præcis det, det er, så like og del og kommenter på denne her video, for hvis de rigtige kvinder ikke snart begynder at gøre oprør, så bliver ordet kvinde bare et ord. Et ord uden reel betydning, og så har de del med tabt det der var den oprindelige kvindekamp.